Hvorfor tog blondinen en bildør med ude i ørkenen? Så hun kunne rulle vinduet ned, når det blev for varmt. Hej alle sammen, og velkommen tilbage til min kanal, og velkommen til den her video. Den her video, det bliver en meget sjov video. I har nok set en masse af de her videoer, og I har sikkert set overskriften her, hvad det bliver for en video. Det bliver nemlig min storebror, der kommer til at lave voice over på min makeup. Og det bliver dette makeup look i dag. I like it very much. Jeg glæder mig til at høre, hvordan min storebror han lige reagerer på, hvordan jeg lægger min makeup. Det bliver rigtig sjovt at se, så lad os egentlig bare komme direkte ind i den her video lige nu. Yes, og vi er i gang. Vi skal i dag tage noget makeup på i ansigtet. Og jeg bruger først hånden til at lige bruge den som sådan en palette der. Og så tager vi det og smører det ud i ansigtet. Det kan ikke gå for stærkt. Og jeg ved egentlig ikke, hvad jeg gør. Men jeg tror, det er noget med, at jeg skal få det til at se helt brunt ud. Og jeg bruger et æg til at tvære det ud i ansigtet. Den er orange i dag, det er fordi den er hårdkogt. Og vi har valgt at skulle tvære det helt ud, fordi at det vil se lidt for dumt ud med det hele i et sted. Og så tager vi noget L'Oreal og smører det under øjenlågene. Og jeg ligner en indianer nu her. Men det kan vi hurtigt lave om på. Fordi jeg bruger den her ægget igen. Det hårdkogte æg. Og tvær det ud. Nu kan I se, at jeg bliver meget, meget lys. Og det går ligesom lige i kameralyset. Og jeg tager det andet æg. Som faktisk var det samme. Og nu havde jeg glemt et eller andet. Nå, jeg er tilbage. Vi har den her orange naked pen, og som I kan se, så skal alle mine bumser ligesom bare væk. Dem gider vi ikke at have. De ser ikke særlig pæne ud. Og de skal bare helt væk med ægget igen. Og vi dupper lidt rundt omkring. Der skal bare duppes, og rigtig duppes, dup, dup, dup. Duppe, dup, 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 dup. Og jeg laver lige det fedeste smil her. Ja. Og jeg skal bare lige have noget nyt. Jeg bruger den her pensel, som jeg fandt nede i skuret. Og den skal jeg bare have tværet helt det her creme ud med. Og som I kan allerede se, så er der sket store forandringer. Selvom jeg i 2 minutter nu skal sidde og tale om det her. Og vi skal bare have fået det her til at se så godt ud. Og vi bruger den her Bahama Mama her, som kommer ned fra Afrika. Og den skal jeg bare have tværet helt ud med den her pensel. Som I kan se, så er ægget det smidt ud, fordi den var brugt helt op. Og ja, som I kan se nede i Afrika, så lever der også de fineste fisk. Og det fjæs laver jeg også nu her. Og ja, jeg ved ikke lige, hvad jeg laver nu her, men der stille og roligt, så sker der forandringer i hvert fald. Og som I kan se nu her, så har jeg fået en Beauvais-halløj, som jeg smager ud i ansigtet. Og det er ikke ketchup. Men vi tager så den lyseste farve her. Og ej mand, det her, det er jeg meget glad for, fordi ligesom så I kan se, ej ja, det ser bare så godt ud i kameralyset. Som I kan se, så glemte jeg helt nu her. Og der skal lidt på næsen her, sådan så I ikke kan se, at jeg har snot i næsen. Og så tager jeg lidt nøgenhed på. Nå nej, det er naked. Og det smører jeg over øjenlågene. Og ja. Jeg synes simpelthen, jeg var for lys, så jeg tager lidt mørkere farver over. Som I kan se, så begynder jeg at kunne ligne en neger. Og der skal lidt væk her. Der røg jeg så lidt ned på mit sengetip, men det må jeg jo så tage bagefter. Så tager jeg en ny pensel, og som I kan se nu her, så tilsætter jeg nogle hår på mine øjenvipper. Som så er mine øjenbryn. Og derfor så tager jeg også noget blåt på. Og
Det var så ikke blåt, det var brunt. Og så skal jeg lige klippe dem lidt af, de blev lidt for lange. Og som I kan se her, så ryger der lidt af. Nå, det gjorde der så alligevel ikke. Så tager vi så bare lidt, for ligesom at gøre det lidt finere nu her. Med lidt farve. Og vi pensler dem godt ind. Så de ser godt ud til videoerne. Og så tager vi noget farve 264 på læberne. Og det skulle jeg lige smage på, om det var den rigtige farve. Ja, det var det. Så jeg smører bare videre, og vi får lidt på fingrene og tør det af i håret. Og så kan I så ligesom se her. Det var resultatet. Og jeg ser rigtig glad ud. Og ja, jeg skulle lige vise øjnene her. De ser jo bare så godt ud. Tak fordi I så med i den her video. Jeg håber virkelig, at I synes, det var sjov og at det var underholdende. Men like den her video, hvis I vil have flere voice-over videoer. Måske kunne jeg lave en med min plejefar eller med nogle efterskole-drengevenner måske. Fordi de har sikkert heller ikke styr på noget med makeup og alt det der. Men det kunne egentlig være rigtig sjovt, så giv den et like, hvis du kunne lide den. Og så vil jeg egentlig bare sige, husk at trykke abonner nedenunder. Så kan vi nemlig se hinanden i nogle af mine nye videoer. Og husk at gå ind og følge mig på Snapchat og Instagram. Jeg har det stående lige her, og jeg hedder Jasmine Daisy Lind, hvis I ikke allerede vidste. Og så ønsker jeg egentlig bare en fortsat god dag, og en fortsat god uge, og en fortsat god måned, og et fortsat godt år, og et fortsat godt liv. Så ja, vi ses egentlig bare snart igen. Ha' det godt indtil da! Hej!